Zoom me recording. That's it. That's sure. Min Lil Wen. Sådan noget majestætisk over sådan en sommerfugl. Solbader du? Ja. Nå, så flot den helt. Kommer den. Nå, så er vi sgu venner. Ja. Er vi venner også to? Er vi det? Stille skarpt. Hej.
som så smuk var. Det er da meget sjovt. Jeg har ikke spændt alt for, ikke også? Ikke også, min ven? Og så smuk. Nyd solen. Skal vi trække os ud i solen? Så jeg kan rejse mig under, du flyver. Så ikke helt.